Endnu en gang velkommen til Radioren. Dine værter, Rudolf og Adolf. Og ved du hvad, Rudolf, jeg synes næsten, vi skal rykke direkte til vittighedskonkurrencen for det mindste. Så gør ligesom det gjorde i Auschwitz, og giv den gas. Værsgo, Rudolf. Ja, men 2.000 tak til dig, Adolf, der. Ugens vindervittighed kommer fra Maja på blot 9 år. Hun skriver, to nære sidder på en bar. Men satan har lukket dem ind! Du har helt ret. Det er jo ikke realistisk. Find en anden! Jeg finder en anden. Ugens nye vinder er fra Niels på blot 12 år. Han skriver, to nære kommer ind til en pølsemand. Så siger den ene nære, to ristet. Og så siger pølsemanden, ja, det kan jeg godt se, men hvad skal jeg spise? Den er ikke nok sjov. Det er sandt! Og derfor honorerer vi den med en plads chokolade. Hvid chokolade!